skal den være farlig? Hvad skal den det? Ja, se her. Den er god. Se, så flot en andefar. Så fin en andefar. Ja, godt, den er god. Nøj, den er fin. Ja. Den er fin. Ja da, den er så fin. Ja da. Det var Dygtig, dygtig ven. Dygtig. Ja, det er flot. Dygtig. Det var så fedt. Dygtig. Se da bare. Høj. Det godt. Det var flot. Øj, så da. Ja. Ja. Øj, da. Hvad så? Se da bare lige. Det var godt, ven. Ja, kom så. Dygtig pige. Det var flot. Hvor var det dygtigt. Det var flot. Hvor var det dygtigt. Ja, hvor var det dygtigt. Ja, Det er spændende. hvor var det dygtigt. Spændende. Ja, Det er spændende. tak.